Grunden til, at vi helt i starten søgte midler til projektet Mobication, var, at vi gerne ville gøre en ekstra indsats i det timeløse emne uddannelse, erhvervs- og arbejdsmarkedsorientering i folkeskolen, hvor det er et emne, der har ligget rimelig stille i temmelig mange år. Målsætningen med projektet Mobication er at synliggøre erhvervsuddannelserne som en attraktiv karrierevej. Og den anden vigtige målsætning er, at eleverne i folkeskolen oplever, at de fag, som de arbejder med til daglig i folkeskolen, dem får de at se, hvordan de kan bruge dem, både på ungdomsuddannelserne og hvordan der er efterspørgsel på de ting, også ude i de lokale virksomheder. I Mobication der var vi ude på tømreruddannelsen for at lære lidt om, hvordan det var at gå her på EUC. Og der skulle vi lave nogle misbænke, så var det op i grupper, hvor vi skulle lave nogle misbænke. Ja. Og så i Mobication der var vi også ude på Tapgård for at se, hvordan det foregik derude. Det at have elever på Mobication, det er en rigtig god ting. Det viser sig, at de forløb, de er igennem, gør, at de bliver bedre til at foretage valg i forhold til deres fremtid. En vigtig pointe i Mobication-projektet er selve forberedelsesfasen. I den fase der faciliterer vi, at lærere fra folkeskolen og undervisere fra erhvervsuddannelserne sætter sig sammen og planlægger en Mobication-uge. Og i den fase der fastlægger de, hvad det er for nogle mål, som eleverne skal nå, altså hvad er det for nogle faglige færdigheder, de skal lære i løbet af den uge. Vores opgave er blandt andet i samarbejde med erhvervsuddannelserne at tilknytte relevante virksomheder til de faglige målsætninger, der er. I Mobication-ugen, der lærte jeg for eksempel, jeg lærte forskellige måder, man kunne regne matematik ud på, som jeg ikke havde hørt før herude på EUC. Ja. Jeg lærte også i Mobication-ugen, hvordan man brugte målene, altså til at måle ting, og så lærte jeg også lidt mere om selve erhvervsuddannelserne, fordi jeg vidste ikke særlig meget om det. Men det er en god idé at arbejde med Mobication, fordi man laver en brobygning mellem grundskolen og erhvervsskolerne. Og på den måde så får de unge mennesker et godt kendskab til det uddannelsesmarked, der er. Og nogle af de elever, som måske er normalt lidt stille i undervisningen, så man fra en helt anden side, og det var rigtig, rigtig dejligt at opleve, at de også blomstrede. Jeg kan godt lide undervisning, fordi det var anderledes og nyt at prøve at komme ud og være mere fysisk og aktiv, end at bare sidde hjemme og lave stil eller normal indskrivning. Altså man prøver ligesom, hvordan det er at være, når man er en tømrer. I stedet for at man bare skal sidde og måske se en film om det. Ja, så prøver man at komme ud og lave lidt praktik og sådan noget. En meget, meget positiv oplevelse for mig, det var faktisk at møde de unge mennesker, som var interesseret i et erhvervsliv og spørge ind til, hvad jeg har lavet, hvor jeg først synes, det kunne være uinteressant. Men de unge mennesker står og skal træffe et valg, og mor og far er måske ikke lige den bedste at snakke med, og folkeskolelærerne er måske også svært at snakke med nogle gange. Så det med, at jeg kan fortælle omkring, hvad man selv har lavet igennem et langt erhvervsliv, og fortælle de unge mennesker, at døren er åben, efter man har gennemført en uddannelse, kan det føre så meget videre med sig. Læse videre, connection til andre erhverv osv. Så det er helt vildt positivt, at de unge mennesker er interesseret. Det gode ved undervisning var, at det var lidt mere fysisk undervisning. Man kom ud og lave noget med træ, man kom ud og rørte sig lidt. Så det var ikke bare ved at sidde inde på sin stol og skrive med en blyant. Men der var selvfølgelig også meget matematik i det, når man skulle måle op. Det gik også lidt op for mig sådan med matematikken, hvad man sådan egentlig skulle bruge det til, når man kom videre fra folkeskolen. En typisk Mobication-uge er struktureret på den måde, at om mandagen der er eleverne på deres egen skole, hvor de får stillet opgaven og lærer, hvad det er for nogle faglige mål, de skal arbejde med i den uge, og så småt går i gang med opgaven. Tirsdag, onsdag og torsdag er de ude på en erhvervsuddannelse, hvor de bliver undervist af lærerne fra erhvervsuddannelsen i faglokalerne og i værkstederne på erhvervsuddannelsen. Og i løbet af de 3 dage, der er de også ude og besøge 1 til 2 virksomheder, som er relevante for det faglige område, som de arbejder med. Fredagen i Mobication-ugen bliver brugt til opsamling og til fremstilling af produkter og fremlæggelse af de ting, som de har lært i løbet af ugen. Altså, som virksomhed har vi selvfølgelig en interesse i, at de unge mennesker de får kendskab til håndværksfaget, og at det også er en spændende måde at uddanne sig, så vi også har håndværkere om 15-20 år.
Og en anden ting, synes jeg, som er meget vigtigt, det er, at de unge mennesker også finder ud af, at der er andet end gymnasie- og universitetsuddannelser, og at man faktisk kan få en rigtig, rigtig god uddannelse ved at få en håndværksmæssig uddannelse. Der er ikke nogen tvivl om, at det at have mulighed for at arbejde med Mobication, det vil være noget, som vil være en del af den nye folkeskolereform, og det vil være naturligt for os at bruge det. Men hvad der har tankerne sat i gang, at før vi kom herud, der vidste jeg ikke sådan rigtig, hvad jeg skulle videre, og hvad jeg skulle gøre. Jeg har aldrig rigtig gjort så meget ud af det, sådan, haft nogle små sjove idéer, men efter vi kom herud, har det givet mig lidt større overblik om, at jeg for eksempel gerne vil prøve at være tømrer, fordi det lyder meget spændende og sjovt. Jeg har fundet ud af, at en erhvervsuddannelse, det kan man sådan læse videre på. Så at for eksempel nu, at man var inde ved en frisør, så kan man læse videre fra frisør, og så videre til noget andet, man måske vil være. Jeg synes, Mobication-tanken er rigtig god. Og det er en fornøjelse at få en hel klasse. Det er selvfølgelig en udfordring kontra EUD-eleverne til hver dag, har en anden tilgang til det. Men det er meget, meget spændende at arbejde med. Og det er også lærerigt for os andre. God sammenkending mellem erhvervsskoler og folkeskoler.